Men søndagen er langt fra færdig endnu. Nu skal vi nemlig til finalernes finale, The Super Bowl i New Orleans. Men først varmer vi op i sportsstudiet her i Odense, sammen med et entusiastisk fodboldkyndigt publikum og Line Baun Danielsen. Rigtig hjertelig velkommen til en rigtig amerikansk sportsnat her på TV2. De næste fire timer skal det handle om amerikansk fodbold. Det handler om finalen i The Super Bowl, det vil sige finalen om det amerikanske mesterskab i fodbold. Mere end 200 millioner tv-seere sidder i dette øjeblik klistret foran skærmen for at være med i det, som amerikanerne kalder verdens største sportsbegivenhed. Og Super Bowl-finalen 1990, den står mellem sidste års Super Bowl-vindere og 80'ernes bedste hold fra San Francisco 49ers og Denver Broncos, som for fjerde gang er med i en Super Bowl-finale, uden dog at have vundet endnu. San Francisco 49ers har en af årtiets allerbedste og mest værdifulde spillere i sin trup. Han hedder Joe Montana, han er 33 år, og han er den højst betalte spiller i NFL-ligaen. Alle idrætsgrene har store navne. I amerikansk fodbold hedder stjernen over alle stjerner Joe Montana. Den 33-årige quarterback hos San Francisco 49ers er udnævnt til 80'ernes spiller i amerikansk fodbold. En quarterback er spilfordeleren, strategen, hjernen på holdet, og ingen kan åbne et forsvar med snedige angrebsvariationer som Joe Montana. Denne sæson har været Montanas hidtil bedste. Han har fået højst ratingtal nogensinde for en quarterback. Og over 70% af hans afleveringer er blevet grebet af en medspiller. Disse egenskaber giver Montana en årsløn på over 20 millioner kroner. Men det, der får Montana til at hæve sig over de andre stjerner, er hans evne til altid at rejse sig, når det ser sortest ud for holdet. I sidste års Super Bowl var 49ers bagud 13-16 med 36 sekunder tilbage af kampen. Men så lynede Montana. Joe Montana og San Francisco 49ers vandt deres tredje Super Bowl. Måske kommer den fjerde i aften. Som de måske allerede har set, så har vi inviteret nogle danske American Football-entusiaster i studiet i aften. Og I to er nok nogle af de allerstørste American Football-entusiaster herhjemme. Og så er det jo også jer, der har været med til at indføre amerikansk fodbold i Danmark. Henrik, hvem tipper du som aftens vinder? Altså mit favorithold har altid været... Jeg kan ikke rigtig se nogen grund til, at de ikke for fire gange skulle gå at stemme med Super Bowl. Men hvorfor skulle det blive dem? Danmark har været fire gange. Ja, så de har, som vi lige har set, Montana som en ting, og så har han nogle gode receiver, Jerry Rice, og så har han to running backs, som virkelig både kan gribe og kan løbe. Og det mener jeg bliver udslagsgivende for en kamp. Michael, Danmark, de prøver for fjerde gang at
de er for fjerde gang med i en Super Bowl-finale. Skal det ikke være nu, hvis det nogensinde skal lykkes for dem at vinde en Super Bowl-finale? Jo, jeg tror, hvis Denver de skal vinde der Super Bowl, så skal det være i år. Fordi nu har de været med, de var ikke med sidste år, men ellers var de med to sidste år igen. Og ja, det er den her chance, de har, det er nu. Hvad kan de i det hele taget gøre for at dæmme op for en quarterback, en spilfordeler som Joe Montana? Altså, Denver Broncos har et godt forsvar, de har et godt defense, og jeg tror nok, at det skal stille problemer nok, eller over for San Francisco 49ers offense. Elway, han er også en af de store quarterbacks, ligesom Montana er. Så det bliver en spændende kamp. Bookmakerne, de har jo helt klart San Francisco 49ers som vinderne. Har I tippet? Hos bookmakerne? Ja. Ej, desværre ikke. Der er heller ikke så mange penge i det, jeg vil tippe alligevel. Okay. Amerikansk fodbold har meget lidt at gøre med europæisk fodbold, det vi kender til, og det gælder også med hensyn til reglerne. Så vi har lavet et lille indslag, som fortæller lidt om banen, lidt om spillet og lidt om reglerne. Der spilles på en bane på størrelse med en dansk fodboldbane. Banen er delt op med tværgående linjer for at gøre spillet mere overskueligt for både spillere og tilskuere. Her måles alting i yards. Nu er det så ved at være tid til, at vi skal over til Louisiana Superdome i New Orleans, hvor 70.000 entusiastiske amerikanske tilskuere sidder klar på tilskuerpladserne. Desværre så har vi problemer med kommentatorforbindelsen lige i øjeblikket, så derfor har Michael og Henrik lovet os at sætte os i gang med kampen her. Og hvis vi måske lige skulle starte med en kort præsentation af holdene. Henrik? Ja, der er forløbig, altså de viser forløbig kun Superdome i New Orleans. Men de plejer at lave et stort show af at sende starting lineup på banen med offense eller defense, som der er trukket løg omkring, inden de overhovedet går i gang med det der. Og det, de trækker løg om, hvad er det? Altså de har bare aftalt på forhånd, om det er forsvaret eller det angreb, der skal præsenteres fuldstændigt for alle tilskuerne. Resten af holdet løber så bare ind på banen.